Nu fjolle, dreng. Nej. Hvad laver I? Skal du falde på nu igen? Ej, du bliver så optaget af kameraet, så du slet ikke... Er du lidt trist? Ej! Så bliver du sammen. Hej. Hej. Ej, hvor han fjollet ham nu. Du ventede ikke længe. Ja, nu er det der ben frem der. I er lidt fjollet, dreng. Ej, nu er der ikke plads til at kaste sig forover mere. Hvad så, dreng? Altså, hvis det kunne tale, så ville han helt sikkert sige, gør det igen nu, gør det igen nu. Hej. Nej, du skal ikke bare begynde at bruge det. Til du får det. Se. Hvad så, Tristan? Han er lidt fjollet. Jeg så op til dig lidt. Hej. Ja, du vil gerne lege med det, ikke altså? Men det må du ikke. Nå, nu kommer du efter det. Bum. Mens en unge kollapser i baggrunden. Vi lige have med på bånd, at Christian var til julefrokost i går, og har forstået hånden, fordi han blandt andet. Au. Hvor? I Det to gør minutter. ondt. Ej, Nora. Det kan også godt være. Ja, der er også for Ja, så vil du fast